Hej og velkommen til sådan her video. I dag spiller mig og Valdemar en eller to runder Battle Royale. Så vi har vi sige tre prøver til at vinde et game. Ja, 3. For sigt. Og hej til videoen. Husk at like og subscribe. Skriv i kommentaren på den sidste video, om jeg kunne få kørekort. Ja. Husk at se den video. Bro, jeg fik bare min yndlings lille shotgun. Men I kan også bare skrive det i den her video med i kommentarerne, hvis I ikke har lyst til at se den anden video. Ja. Grunden til at jeg sagde nej, det var fordi jeg ville blive til sovsløs. Men jeg døde ikke en lille udu. Vil du se et trylletrik ved I? Ja. Stå lige stille. Du blev magisk kilo. Du skal over der, hvor det der er henne. Og så skal jeg nok sige, hvad du skal trykke på. Bare følg efter mig. De pisse hele. Ja, nu skal vi lige dræbe dem her. Jeg tror det er også godt. Skip på. Nej, den folk der allerede har lavet den. Han har et godt våben, Nej. Altså jeg har gjort ham syg, bro. Må jeg gerne få killet? Jamen, jeg har et våben på lang afstand, og han er langt væk. Hvis du kan ramme ham herfra, så er det fint. Men jeg skyder også efter ham. Du kan ikke se ham. Åh nej. Nej. Han er derovre. Hvor? Nej, ikke alligevel. Undskyld, det var bare mig. Den var der ikke. Altså, hvorfor kan jeg ikke komme ud af det? Der var bare en fisk, der hoppede over. Massive chest. Må jeg få en video? Jamen, du har lige fået en lille pump. Nej, tæller til. Ved, der er også en challenge her. Ved, der er også en challenge her. Du skal fange en fisk. Ja, jeg tror. Selvfølgelig, når jeg så er klar til at gøre noget, så mister jeg den. Du skal fange den rigtige fisk. Hvad fanden skal den fange? Ved, kloven er her. Kom. Det er lige meget. Kloven er her. Flaget fra kloven er her. Jeg bliver skudt på. Nej. Hvad fanden er det her for en lorte? Tag flaget. Den er i gang. Der. Godt. Det her er perfekt. Der og der. Og så der og der. Sådan der. Flaget er klar. Lad dem. Pas på de her. Jeg løber. Jeg er bare løb. Jeg er med. Bare løb ved. Han er ramt for 32. Ramt for 100, tror jeg. Hvor er ham der henne? Jeg kan gå til. Men du går jo rigtig meget. Jamen, jeg fik ham. Godt. Jeg sidder bare alt og alt. Hvorfor det? Han kan ikke dø. Sådan der. Bro, du vidste godt, at han ikke kunne dø. Jeg hoppede lige hårdt på ham.
Jeg tror, ikke, jeg kunne dræbe ham. Det var fordi, jeg var derude så i, at jeg blev ved med at skyde på ham. Ja, jeg sad ikke en pind, Bruno. Jeg sad bare og ættede, så Valdemar V kunne komme ind i boksen og dræbe ham. Ej, hvad? Jeg er god Klonen er her! Vi skal dræbe klonen, Bruno. For klonen, så får vi, så kan vi få den, så kan vi få ballonen. Jeg kommer op til. Jeg prøver så hurtigt. Fik ham. Hvad for en fedt ballon? Må jeg se? Du må få den her, hvis jeg må få den her. Den har jeg ikke engang prøvet, jo. Jamen, det er også min første gang. Kom, vi skal flyve op til månen. Er du klar? Vent. Du fik også en... Du fik også en mythic, som du heller ikke havde prøvet. Det er dig, der får den hele. Fint, så næste gang, når vi finder lige meget hvad for en boss, så får du det. Ramt. Jeg ramte ham med ballonen, han har ballonen på. Nej, han har taget ballonen af. Jeg flyver lige op. Nej. Nej! Hvad? Det skal også komme en, jeg kan komme med igen. Nej. Ved til næste gang, vi må ikke gå i fights lige så snart vi har dræbt en boss, så ved de, at vi har et godt våben, og så begynder de, og så går det bare så godt de kan. Vil I bare flyve. Mindre du kan tage min reboot. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Ja, bare byg. Hvad er det egentlig? Jeg kan ikke bygge op i det. Bil har lige reddet os. Hvordan har du ikke taget den? Hvad? Vil I bare redde dig selv? Bare kør. Det der, det er to hackers. Det er hackers. Det der to, de er hackers. De er skudt igennem vinduet. Det er ikke, de dræber mig. Ja, igennem vinduet. Jeg sagde ikke, jeg har lige sagt til dig, det er ikke grunden til at døde. Hvad er det så? Det er ham der. Jeg får fat i dit reboot-kart. Jeg går ind i dit reboot-kart. Ja. Og så pludselig, så står han 1 kilometer væk fra mig. Og så kan man ikke høre ens fodspor. Så kunne han bare høre mine fodspor. Det er nyt. Ved fodspor, han hørte. Hvor ved du fra, at han hørte dit fodspor? Fordi fordi jeg var over, jeg skulle hente dit reboot-kart. Kunne du se det? Jo. Hvor ved du fra, at han havde det der reboot-kart? Hvordan ved du, at han kunne høre dine skridt, hvis du ikke engang var tæt på ham? Jamen, hvordan kan han så høre mit skridt? Jamen, hvor ved du fra, at han kan høre det? Det er mit spørgsmål er til dig. Det ved jeg ikke. Det er præcis. Så han hørte dig måske slet ikke engang. Glem det, og bare glem det. Det er lige meget.
Men er det ikke mærkeligt, at med våben, hvis du slår en i hovedet, rammer en i hovedet, så tager han damage. Meget mere, det dobbelte damage. Men hvis du rammer en Den skader 40. med en pickaxe, så, Nu skal vi lande dernede. okay. Må jeg få Diamond Mythic Chest? Men det er nu. Der er ikke nogen Mythic Chest. Det er en Legendary Chest. Du må gerne få den. Jeg tager hovedet. Du tager chest, jeg tager hovedet. Let's go! Rock! Det er lidt lige meget øl. Jeg fik en mindste en guldgun af det. En guld shotgun. Oh my. Er det ikke ærgerligt? Nej. Godt. Det er første våben. Nu det var det lidt. Jeg skal have min livret til Absens. Fred, hvad er det? Det flæsker på sildesauce. Jeg tror ikke, du kan lide retten. Er du ikke... er du ikke kredsen? Hvad? Er du ikke kredsen? Altså, det der, hvor du... Altså, du er ikke lige så god til mad som andre. Nej, det er jeg ikke. Ved I? Har du måske set mit hoved, på at der er nogen, der har skudt mit hoved af? Okay. Nå. Der var det. Må jeg få det? Kom. Jeg kommer. Og hvor skal jeg komme? Skal du med her ind, inden jeg dør? Jo. Så vi dør begge dem. Eller så jeg ikke dør. Der er en. Ja, jeg dræbte lige en. Nu mangler vi lige den der bot, som der er der. Ved, han er her. Oh my. Nej, det er lige her. Lige her. Nej. Han er en spammer, Så han er ikke en normal spammer, sådan en sindssyg spammer. Han er på taget. Selvfølgelig er han på taget. Yep. Han er oppe på taget. Jeg kan ikke se dem. Jeg skal have nok. Jeg har ikke engang nok guld. Nej. Please, der er en chest her. Yes, der er en chest. Du får guld af en chest. Har du nu nok guld? Jeg kan ikke se dit guld. Nej. Men jeg... Men bro, jeg har Shrug Race, så det kan jeg lige nu. Nu må du ikke bruge flere Sagraves. Jeg har 3 tilbage. Ja, du må ikke bruge flere. Nu har jeg så... Ja, nu må du gerne bruge det. Vent. Godt, han er gået. God fugl. Se, hvor god jeg er alle sammen. Vil I tage hovedet? Hovedet er her et sted. Jeg tager... Hovedet er inde i den der... Vent, hvad? Nej, den ligger nede på jorden. Den ligger nede på jorden, ikke hernede.
Det er lige meget O. Okay. Er hovedet så godt? Ja. Det er meget godt, på grund af, så kan du... Nej, seriøst. Så er der en... Så djævlen. Er den? Yes. Det er en bot. Hvad giver den? Den giver en method. Bare dræb. Den giver en method på ham. Den tager skræmme. Og nu ved jeg... Nej, løb. Løb. Ja, hvor meget giver? Han havde en hamburger, men... Det dækker lidt ved mig, hvis det er okay. Okay, ja. Jeg har en gun til dig. Ja, ligger den der guld shotgun ikke nede ved den der boss? Nej, Ja, den er bare... Jamen, du har en Mythic. Ja. Nå, men den er legendary. Jeg har noget til dig, Ja, her. Selvfølgelig tager en gun med til dig, men så kan du alligevel ikke bruge den. Jamen, jeg har den her. Den her, der er guld. Har du burgeren? Ja. Ja. Må jeg få den? En, det er nok. Det går sgu godt, det. Hvad har du skud til shotgun, som jeg kan bruge? Nej. Ja, altså, for min... Jeg har kun... Så har jeg kun 3 tilbage. Nej. Jeg har kun 15. Okay, bare tag det selv. Jeg tager de her 2 chests. Jeg åbner bare lige en for det. Men så tager du jo skuddet. Undskyld. Okay. Vent lige. Jeg skal lige klare en quest. Gør det så. Som jeg lige har sat i gang. Sådan der. Så er der en sidste quest, som der ligger derovre. Der er en der nu. Okay, jeg er på vej. Og først skal jeg lige have den her. Yes! Jeg fik en lidt af dem. Nej. Det der. Nå, jeg har en lille pump med 8 skud, og jeg har en guldpump med 2 skud. Jeg har brug for hjælp. Altså, Jeg kommer! Eller, bare lad være. Jeg tror godt, jeg har ham. Okay. Jamen, bare lige 5 sekunder skud. Du har ham. Hun er pissegod. Er det her en ballonskud? Nej. Det er kun den, der ikke Sonic. Nej, den er ikke Sonic. Vent, jeg har splash. Sådan der. Ballonmanden er ham. Hvem er her? Ballonmand. Ham der, som der... giver ballongun. Dræb ham. Jeg er nødt til at tage en bird. Gør det. Jeg har ham. Oh my. Bare lad ham være. Må jeg prøve ballongunnen? Ja, du får den bare. Okay. Skal man sigte for at du får at lave de der balloner? Nej, du skal bare skyde. Det er kun det første skud. Husk, det er kun første skud. For at bruge ballonen igen, skal du lade gulden. Ja, det har jeg nu så. Ja, nu kan du bruge den igen. Jeg beholder ballonen. Vent. Bliv. Gå frem. Okay, du hjælper mig. Er du enig? Du hjælper mig sygt meget. Du hjælper mig bare slet ikke. Den der. Men det... Hvad? Tag din ballon af. Har du noget... jeg har healing. Okay.
Kan de falde ned? Nej. Jamen, hvor man skyder dem ned? Kan man dø af dem? Nej. Hvis jeg var dig, så ville jeg ikke teste det. Jeg har aldrig testet det. Nå. Jeg tror ikke nogen fordel til det. Oh my god, så tager du skuddet. Ved I, det der er mine skud. Jeg har legit 2 skud. Nu har jeg 6 Ja, det var fint. Jeg har 60 skud. Du må gerne få nogle skud. Tak. Okay, hvad er det for noget? Jeg smider noget. Jeg smider det. Oh my god. Jeg har ikke haft så mange skud. I hele det her game. Jeg har ikke haft så mange skud. Hvem stemmer? Hvis I tror, vi vinder den her, så skriv det i kommentarer. Vi må nå til 0. Der kommer nogen. Eller skal vi? Så. Okay. Dobra. Skal du slukke? Nej. Nu er far talt bare til mig, så nu er jeg død. Nej. Jo. Jeg tager det her, hvis det er okay. Har du nok guld? Bare løb! Ved bare løb! Nej. Nej, han er ikke. Skal vi gå i lobby? Vien! Skal vi gå i Jeg skal lobby? slukke. Tak for den her video. Ja. Husk at like og subscribe. Ja, husk at like og subscribe. Vi ses.